Ja, det havde været mere sikkert. Han var utrolig dygtig, men han kørte altså som om han kørte Formel 1 løb. Og helt fri for at bruge sin mobiltelefon, det havde bare, altså det var, jeg har aldrig kommet så hurtigt afsted på landjorden før. Det kunne jeg faktisk godt undvære. Jamen, jeg betalte ham det dobbelte bare for at køre lidt langsommere. Men det var så en oplevelse, når vi kommer på den anden side. Jeg kom i hvert fald ind på Pension Roma på rekordtid. Og ja, som sagt, det var i 2011, lige under det arabiske forår. Og her på min første dag i Cairo, der lærte jeg nogle gloser. For eksempel, la shukran. Vi er meget, meget nyttige, hvis I engang skulle komme til Egypten. La shukran. Meget nyttig i en by, hvor der er 22 millioner mennesker, der alle sammen gerne vil sælge dig et eller andet. La shukran, det betyder nej tak. Og så fredag, der besøgte jeg sammen med Tine, den oprindelige, den koptiske, ældste del af Cairo. Det var der, de første kristne, de bosatte sig. Og jeg skal lige sige, Tine har jeg kendt altid. Jeg har været barnepige for Tine. Jeg er 7-8 år ældre end hende. Og hun har i mange år fungeret som tourguide i Egypten. Se, kopterne, de byggede det, der i dag kaldes den hængende kirke. Som vi er inde i her. Den ligger oven på resterne af henholdsvis en persisk og siden en romersk fæstning. Og det berettes, at Josef og Maria boede her med deres søn i en kælder under landflygtigheden som Herodes. Og i den koptiske bydel finder man udover de gamle kirker, også synagoger og moskéer, side om side, ofte de er nærmest vokset sammen. Og Egyptens ældste minaret, den stikker sit spinkle spir op, for det var her ved Nilens bred, at folk boede for næsten 1500 år siden, da den blev opført. Og igen, jeg synes det er opløftende at se, hvordan forskellige religioner de har trivet side om side. Utroligt som symboler og byggestil og farver, de har infiltreret og påvirket hinanden. Så er der nogle her, de folk, der viser os hen til det sted lige bag ved kirken. Her skulle den lille Moses angiveligt være blevet fisket op af sivene af den egyptiske prinsesse. I kender historien. Hvordan man gennem flere årtusinder har kunnet holde styr på, at det lige akkurat er her. Det nu er jeg høfligst ved at spørge om. Nilen har ændret retning, og nej ikke retning, men leje mange gange siden. Og i dag, så kan Nilen ikke engang ses herfra. Men uanset om legenden den holder stik, eller i virkeligheden, så er denne og andre historiske beretninger af stor betydning for de 8-10 millioner koptere, der bor her i landet. Så har jeg jo også lyst til at fortælle jer en anden historie, som jeg fik af. Den ene fik af Tine. Som sagt, hun er tourguide dernede. Og hun havde på et tidspunkt nogle franske gæster. Og dem havde hun på slutningen af turen, dem havde hun et meget godt forhold til. Og snakkede med dem, så spurgte hun dem, var det ikke noget for jer at besøge Danmark? Det så de meget forskrækket ud. Nej, der er borgerkrig. Det var lige efter urolighederne på Nørrebro. De havde gået verden rundt og var vist i Frankrig. Det var den viden, man havde om Danmark. De andre ved godt, det var ret lokalt. Så havde jeg en tilsvarende oplevelse i Cairo her, hvor jeg på et tidspunkt en af dagene
var ude for at spise. Der er sådan et par hundrede meter, halvanden, 200 meter fra Tahrirpladsen. Der er et restaurantområde, sådan en lille kort gade med outdoor seating, som det hedder. Og mange steder var der sådan en stor tv-skærm, så man kunne enten se sport eller fodbold eller hvad ved jeg. Denne aften, der var der direkte udsendelse inden fra Tahrirpladsen. Få 100 meter væk gik de at slå hinanden ihjel. Direkte på tv. Det er meget bizarrt at opleve, at jamen, bare man lige kommer et lille stykke væk fra begivenheden, og, jamen, så er verden forholdsvis normal. Jeg skal ikke sige, at det er sådan alle steder. Jeg er sikker på, at syrerne ikke oplever det på den måde. Men mange gange er selv dramatiske hændelser, de er meget forkælde. Ah jo, jeg besøgte også pyramiderne flere gange endda. Men altså, I skal hjem i aften, ikke? Eller hvad I nu skal. Så hvis jeg begynder at snakke om pyramider, så kommer I ikke at snakke om det. Så det har jeg. Men I kan da godt lige se et billede af en pyramide. Og I husker nok også de her billeder. For dengang Martinus han besøgte Egypten, det var i 1961. Jeg vil ikke sige mere om i aften. Vi hopper lige over Atlanten igen. Guatemala. Her skal vi have et lille indblik i mineralriget. Jeg boede i byen Antigua i 3 uger. Mest for at forsøge at få lidt spansk klistret på min harddisk. Det gik ikke så godt, men... Og jeg kan lige sige, at min spansklærer der, vi havde da nogle samtaler, og jeg var meget nervøs, for han var meget religiøs. Men efterhånden så snakkede vi om alt muligt, og jeg fik da også fortalt lidt om reinkarnation og sådan nogle ting. Også uden at skræmme livet af ham. Så han takkede mig faktisk bagefter. Så det er vanskeligt håndterbart på et fremmedsprog. Han var dygtig. Se, en dag der møder jeg Victor. En lille indianer. Han sad på en motorcykel herude for den her bygning. Han delte brochurer ud. Jeg ved ikke, hvorfor jeg kom til at snakke med ham, men da jeg fortalte ham, at jeg kom fra Danmark, så begyndte han at svare på dansk. Han havde været på 3 måneders ophold, studieophold i Danmark. På den baggrund var hans sproglige formåen, og hans geografiske viden om Danmark, det var fabelagtigt. Jeg var voldsomt imponeret. Det kan man ikke lære på 3 måneder. Altså jeg ville tale perfekt spansk i dag, hvis det var. Så jeg havde de samme evner, men det kan jeg ikke. Victor, han blev den indirekte årsag til, at jeg tog op til Pacaya. Siden den spanske erobring, så har Pacaya-vulkanen her gjort opmærksom på sin eksistens mindst 23 gange. Den forholdt sig ellers i ro i næsten et århundrede, indtil 1961. Men siden dette udbrud har den nærmest været konstant aktiv, siden med kontinuerlige lava flows. Og i 2010 var der igen et større udbrud, som lukkede skoler og lufthavne. Og så sent som i 2013 kom det seneste større udbrud. Lavaen flyder stadig. I 2,5 timer kører de op til toppen af, eller til nærheden af toppen, så langt der var bjerget, som man nu kunne komme med en bil. For enden af vejen, der ligger der en lille landsby. Der er bare nogle ganske få huse, og vi er en lille gruppe på 11, der har betalt et mindre beløb for transporten, og for adgang til parken og til guiden. Guiden står her til venstre, fungerer også som autoriseret vagt. Han er konstant i kontakt med parkadministrationen. Så da borgerkrigen den sluttede i Guatemala i 1996, den varede 36 år, der var der rigtig mange våben i omløb, og er der formentlig stadigvæk.
Så der var mange eksempler på overfald. Men man generer sig altså stadigvæk. Så var der de her små søde væsener her. Der stod en flok små og halvstore drenge og en lille pige. De fik lov til at sælge os en vandrestav. De betalte 5 quetzales for sådan en. Og så var der en flok taxaer. Stod klar og håbede på, at der var kunder, som ikke orkede at gå i 1,5 time op i 2.000 meters højde. Det var der et par enkelte unge mennesker, der gjorde. Turen den går op igennem noget lavt, tæt skov. Med mange stier, der deler sig, så det var meget fornuftigt at have en guide med. Der lugter af skov og hest. Det er meget naturligt. Bare en skarp lugt, jeg ikke kender. Formentlig på grund af den vulkanske aske. Men underligt. Der er ingen lugt af svovl. Ikke engang op ved lavaen. Vi fik også tid til at polarisere lidt. Turen startede i solskin, men vi bevæger os efterhånden op i skyerne. På toppen af kampen driver tågeskyerne ind over os. Det er ikke muligt at få ret meget udsyn, men det er nogenlunde tørt. Skråningen den er stadigvæk grøn, men hernede i bunden af kalderaen, der kan vi se den nøgne lava. Og det stykke, vi kan kigge ned på her, fortæller guidene, det er dannet for cirka 10 måneder siden. Men meget hurtigt, så kommer der det, der hedder pionerplanter, skyder op i sprækker i lavaen, og om nogle årtier, så er det helt grønt igen. Med mindre altså. Nå, det er vanskeligt at få overblik med de her lavt hængende skyer. Men den flydende lava, flydende basalt, kan vi sige, har en temperatur på mellem 1000 og 1200 grader. Og strålevarmen, den er voldsom her. Pacaya er en af de mest aktive vulkaner i Guatemala. Pacaya har haft mindst 9 store udbrud gennem de sidste 300.000 år. Udbruddet har sendt mere end 70 kubikkilometer materiale. Pacaya er en af de mest aktive vulkaner her. I historisk tid, altså inden for de sidste 500 år, har der været 23 større udbrud. Og det seneste faldt sted i 1960, og som nævnt, så har lavaen strømmet her lige siden. Lige nu er aktiviteten behersket og lavaen sejtflydende. Men det er fascinerende at se på, hvordan den her sirup, karamel, den presses ud til overfladen i rødglødende tilstand. Det dannes hurtigt en grå skorpe, når lavaen kommer i kontakt med luften. Prøv at lægge mærke til ham, der står her. Hatten trukket godt ned over for at beskytte sig mod strålevarmen. Der går ild i stokken. Og så ham her. Han er fra Brasilien, det siger måske alt. Jeg vil sige, at han var benegal. Jeg forstår ikke, han ikke blev forbrændt. Jeg kan sige, at når man gik på det underlag heroppe i nærheden af udskålet, så klistrede de til overfladen. Her har jeg lige lidt gift ned i gryden. Og så ham her, som jeg siger, jeg lyver ikke, hvis jeg siger, at han er bindegal. Han sad der. Ja, det kan godt være, at det kun var 20. Men altså, jeg fatter ikke, at han ikke blev forbrændt. Det burde ikke kunne lade sig gøre, det der. Hvad skete der? Han gik op i flammen. Det skulle da have et billede af min hund her.
Det forstår jeg ikke. Der skulle være et lille billede af en lille hund her, der ligger. Den fulgte os hele vejen, den lå på jorden der foran de her rødbløde gader. Ganske givet gammelt og giftplaget. Så måske var det noget, man skulle overveje, hvis man har de problemer. Der er et eller andet her, der er kul i. Nå, det billede, det må jeg tænke jer til. Det vil jeg ikke frem. Men hvor lang tid har vi, Janne? Det er 10 minutter til, måske. Nej, så kan vi godt nå. Vi ser. Vi skal lige have den her historie. Jeg har godt nok været i tvivl om, at jeg skulle tage den her historie med. Men jeg har formentlig hørt om Sai Baba. Jeg har flere gode venner, som med begejstring har fortalt om ham og har besøgt hans ashram tilbage i 70'erne. Og jeg kender også folk, der betragter ham som svindler. Så med Martinus i den mentale bagage, så var det noget af en udfordring at besøge det her sted. Men jeg kan roligt sige, at jeg blev imponeret. I foråret 2000, der rejste jeg rundt i Indien og havde også en idé om, at jeg skulle besøge Puttaparthi. Så orientering så betyder Puttaparthi, det betyder myreturene. Det var meget tæt på ikke at blive til noget. Men jeg var der i 3 dage, og havde mange specielle oplevelser der, dem skal jeg lige springe over og spare jer for. Jeg har ingen billeder inden fra ashrammen. Der var totalt fotoforbud. Det er altså ikke derfor, der er sort skærm i nu. Tilbage i 70'erne, hvor tilstrømmen endnu ikke var så stor, som den blev senere, så kunne man godt få en audiens hos Sai Baba. Små grupper. Det siges, at han til de danske, der besøgte stedet, har spurgt dem, hvad laver I her? Vi har jo jeres egen vismand hjemme i Danmark. Med tydelig adresse til en, I hører kender godt. Jeg besøgte et af Sai Babas museer. Han bygget et meget stort museum for religion og filosofi. Kæmpe bygning, 3 etager med billeder og statuer fra alt muligt på hele kloden. Tror I ikke, der også var en ret fyldt stand med Martinus kosmologi? Og det her, det var så, ja, det er snart en del år siden. Så det guldhånden. Var det der? Ja. Okay, det så jeg ikke. Billedet her, det er fra hospitalet i Puttaparthi. Det blev indviet i 1991, og det anses for at være en af verdens bedste hospitaler. Læger fra hele verden kommer og donerer deres arbejdskraft, og al behandling er gratis. Og det fortælles, at Sai Baba på et tidspunkt tilkaldte en kendt arkitekt fra London. De talte lidt om opgaven, og Sai Baba bad ham om at komme med en skitse dagen efter. Arkitekten, han udtrykte naturligvis, at det, sådan var han ikke vant til at arbejde, det var en mulighed. Men om natten så fik han så intense drømme om projektet, at han næste dag kom med en skitse til Sai Baba. Og Sai Baba, han var tilfreds. Han bad ham om at færdiggøre tegningerne og sætte byggeriet i gang. Og så siger han, om et år, så udfører vi de første operationer på hospitalet. Jeg var fuldstændig uhørt. Det kan man ikke. Og man kan slet ikke i Indien.
Alt bliver trukket i langdrag af korrupte embedsfolk. Men det kom til at holde stik. Og måske havde Saibaba virkelig evner til at påvirke folk mentalt på en positiv måde. Jeg var i hvert fald meget imponeret over de institutioner og forhold, der var skabt i dette område af verden. Det var vandforsyninger, skoler, museer, hospitaler. Og fuldstændig uhørt kvalitet og standard, efter, i hvert fald efter indiske forhold. En af mine venner, som jeg fortalte den kommende historie, har den opfattelse af Saibaba, han også kunne finde på at blande sig, sådan på en lidt sjov måde. Da jeg fortalte den historie for Kurt, var han i hvert fald ikke i tvivl om, at Saibaba havde haft mindst én finger med i den historie, jeg skal fortælle jer nu. Men det må I selv blive om. Jeg havde haft nogle frustrerende dage i byen, ikke mindst fordi jeg ikke måtte fotografere. Og så det store opbud af sikkerhedsfolk. Det var ikke efter Saibabas ønske, men man ville passe godt på ham. Og han havde da vitterligt også været udsat for attentatforsøg. Så den sidste eftermiddag, jeg var der, der besluttede jeg, at ville ud og se hospitalet. Det lå uden for byen. Så jeg hyrede en af de der små gule trehjulede taxaer, der altid kørte rundt derinde, for at køre mig derud. Og jeg fortalte chaufføren, at jeg ville ud og se hospitalet. Ha! Det kan du godt glemme, sagde han. Der kommer ingen ind, medmindre de er meget syge. Men vi kan godt køre derud forbi. Det kan ses fra vejen. Okay. Men han var en spøjsfætter. Snakkede meget rundt, og på vejen derud, så holdt han, gjorde han holdt ved en port til et stort bygningsanlæg, og fortæller, at det er Saibabas elefant, der kommer ud på sin daglige spaceretur. Og så begyndte det at regne. Sådan som det nu gør i troberne. Ah, bare underligt, for det var tørtid lige nu. Det skulle stadig regne, men det gjorde det. Regnen væltede ned. Alting går i stå. Alle søger ly. Men vi kørte videre ud mod hospitalet. På trods af regn og torden. Og lige uden for hospitalet, der bliver vi råbt an. Denne mand. Han fører en kort samtale med min chauffør, der hurtigt opfatter situationen. Han genkender personen. Det viser sig, at det er hospitalets direktør. Og det er hans datter, der står ved siden af. På grund af regnvejret, så var alle jo krævet i ly, og han kunne ikke finde transport til datteren, der skulle nå en bus et stykke derfra. Han spørger venligt, om ikke datteren kunne låne min taxa i nogle minutter, så hun kunne nå sin aftale. Min chauffør, han var lynhurtigt i... Jo, det kunne han godt. Og så laver han en aftale. Datteren kommer med, og vi kører hen til hospitalets portvagt. Datteren instruerer portvagten om, at jeg har lov til at bevæge mig rundt inde på hospitalsområdet, og jeg har lov til at fotografere. Fuldstændig uhørt. Så bliver jeg sat af en dag under et flot pagode halvtag, og det regner stadig. Herfra kan jeg så overskue en del af den smukke arkitektur, mens min chauffør kører tilbage til bussen, og han kommer grinende tilbage til mig 10 minutter senere, og fortæller mig, at det vil være fuldstændig umuligt at komme ind på hospitalsområdet i under alle omstændigheder. Ej, nu vi var der, så kunne vi lige køre en tur rundt om hele komplekset. Jeg var altså en køretur på adskillige minutter, for det er stort. Det er meget stort. Og det er lige så imponerende som det billede her. Og jeg kan sige, at hvis I søger på YouTube, så kan I jeg lave en lille videofilm på 9 minutter. Den kan I finde på YouTube. I kan bare søge på Fusapati og så hospital. Så skal det nok dukke op. Så springer vi lige over de næste ting her, fordi
Det tror jeg ikke. Når. Jeg har lige, jeg vil godt vise jer det sidste her, det er jo ellers. Ja, det har taget længere tid, end jeg regner med det her. Jeg vil lige frem til den sidste historie her. Fra Island. Som jeg besøgte i 1990. Der er måske nogen af jer, der ved, at jeg dengang producerede et dokumentarprogram til TV om Martinus og hans kosmologi. Og Martinus, han var jo som bekendt meget glad for Island. Han besøgte øen ikke mindre end 7 gange. Mit primære ærinde på det tidspunkt her, det var at lave et interview med pastor Aurelius Nielsen. Pastoren, han er i min foregående korrespondance gjort opmærksom på, at han aldrig havde prøvet sådan noget før. Altså, han vidste ikke, om han kunne, men han ville. Det var godt nok. Jeg vidste, at Aurelius i 1955 havde været tolk ved et stort møde i Reykjavik, hvor landets biskop var til stede, og angiveligt 100 af landets præster deltog. Det var jeg naturligvis meget opsat på at få Aurelius til at berette om. Ja, faktisk havde min bevidsthed låst sig så meget fast på det, at det var en meget ubehagelig overraskelse for mig at erfare, at nogle få dage før jeg kom derop, der var Aurelius, han var faldet og slået i hovedet. Han kunne intet huske om den begivenhed. Altså, jeg synes godt nok, dem deroppe på første sal, de samtidig er lidt hårdhændede for at dressere folk. Det må jeg bare sige. Det var slet ikke meningen, jeg skulle fortælle om det i filmen. Det kunne jeg ikke se dengang. Pastoren, han havde selv en klar opfattelse af, hvad han ville fortælle. Så vi tog ud på Thingvallir. Her lidt ved siden af Øksar vandfaldet, hvor vi lavede den optagelse, vi skal se her til sidst. Og da vi havde filmet pastoren i 50 sekunder, så rejste han sig op. Så ja, det var det. Han mente, han havde afleveret sit budskab. Og nu er vi færdige med det. Lige i situationen, der opfattede det fuldstændig ubrugeligt. For det var ikke det, jeg havde i mit hoved. Vi andre, vi var i øvrigt temmelig miljøskadede, fordi vi er vant til at tage optagelser igen og igen og igen. Indtil. Men det kunne ikke, der var ikke, jeg hæflede rundt med den stakkels mand i flere dage. Og det var endnu mere ubrugeligt. Senere, da jeg redigerede hen over sommeren, så viste det sig, at det var netop de 50 sekunder, jeg brugte i filmen. Og i dag, så er jeg ikke bare for at sige, at det er de 50 sekunder i filmen, jeg er mest glad for. Det er de 10. Hvad sagde du? Det er de 50 sekunder i filmen, jeg holder mest af. Ja. Så lad os slutte her. Jeg ved ikke rigtig over. Jeg tror lige, vi har nået de 80 minutter, hvis godt og vel. Hov! Jeg er ked af, at I ikke får lyd med ud. Så har det lige en gang til, hvis han får lyd på her. Ja.
besøgte Martinus 7 gange. Han elskede rejserne og islandske folk, men nok på grund af deres rare mødekommenhed og store tolerance. Jeg husker det godt, og vil aldrig glemme det, når jeg så Martinus og talte med ham, lærte han lidt at kende. Han lignede Jesus mere end noget andet menneske, jeg har mødt i hele mit liv. Og det var noget mærkværdigt ved det. Han behøvede ikke at sige, at det var den brug og den brug. Nej, det var ligesom om han havde kendt ham, og det var mere. Jeg syntes, som han havde indlevet sig den personlighed, Jesus var. Og hvad han sagde, så var det som om Jesus sagde det selv. Det syntes jeg så mærkværdigt, at det glemmer jeg aldrig. Thank you.